Halløj. Vi skal i gang med at arbejde lidt i Rhino. Rhino 7. Og til at starte med, når vi åbner programmet, så vil jeg lige gennemgå selve det, der hedder brugergrænsefladen, eller det, man vil kalde knapper og vinduer og sådan noget, og lige sådan for at få et overblik, inden man går i gang, for der godt kan virke til, der er lidt mange ting at holde styr på. Men vi tager det et skridt ad gangen, og så ser vi på det. Så fat mod. Når vi starter med Open Rhino, så vil det typisk se sådan her ud. Man kan jo gå rundt på vinduer og lige sætte det op, som man har lyst til, så vi kan ændre på det, men som udgangspunkt, så vil det sandsynligvis se sådan her ud. I start med, når I åbner den, så vil jeg ofte se, at I skal finde ud af, hvad I arbejder i. Hvad er det, jeg slæger? Er det millimeter, er det centimeter, er det meter? Vi plejer at arbejde i millimeter. Og det handler om, at det er sådan mest praktisk i forhold til de ting, vi arbejder med. Skal man bygge en lufthavn, eller skyskraber, eller noget andet, så kan det godt være, at man skal gå op i centimeter, eller måske endda meter. Men vi gider ikke alle de kommatal, så derfor så arbejder vi i millimeter. Ja. Hvis man vil ændre det, så kan man klikke hernede, tryk Unit Settings, så kommer der sådan en her op, Box, Document Properties, så kan man ændre heroppe i, hvad man har lyst til. Og der er alt muligt. Man kan også ændre det til Light.js. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det fungerer, men det tænker jeg ikke, vi kigger mere på. Yes, klik OK. No. Men det vil typisk se sådan ud, når man starter. Og her har vi en masse ting, og det første man tænker, det er, gud, var der mange knapper. Og det er der også, men rolig. Det giver god mening det hele, og når man lige har fået et overblik over det, så er det ikke så slemt, som det umiddelbart ser ud. Det første jeg gør, det er at prøve lige at lave sådan en kasse herovre, bare lige tilfældigt. Bum, nu har vi en kasse her, det er bare lige for at vise, at vi har de her 4 vinduer som udgangspunkt. Det hedder vores viewports. Og de her 4 vinduer, der er det, der er helt elementært at forstå, eller rigtig, rigtig vigtigt at forstå, det er, at det er den samme kasse, vi ser fra 4 forskellige vinkler. Og i de vinkler, der har vi det, der hedder top, det er set opfra. Vi har en vinkel, der hedder front, det er set forfra. Så har vi en vinkel, der hedder right, som du nok kan gætte, set fra højre. Og så har vi det, der hedder perspektiv. De andre minder om hinanden, men fra forskellige vinkler, men det der er ved perspektiv, det er, at man kan højreklikke på musen, og så kan man dreje rundt om det emne, man har, og bevæge sig sådan. Og det giver perspektiv nogle helt specielle egenskaber. Blandt andet er det godt at tjekke forholdet mellem de 3 andre her, og se, hvad man har lavet, og man får et godt overblik. Og der er også nogle ting, man skal passe på med perspektiv. Det kommer vi til senere. Fordi det kan snyde lidt. Men som sagt, det er det samme kasse, set fra 4 forskellige vinkler. Hvad nu, hvis jeg gerne vil have, at det her skal være left i stedet for right? Jamen det kan vi også godt. Så klikker vi bare på pilen ned her under right. Og så kan man så sige den, der hedder, der er en, der hedder set view hernede. Og så kan man vælge ligesom, hvad man har lyst til her. Man kan have 2 front eller 2, jeg ved ikke, hvorfor man skulle det, men ja. Og man kan en masse ting. Men det behøver vi ikke kigge på nu. Hvad nu, tænker du, hvis jeg gerne vil have perspektiv, for eksempel skal være stort, jamen så kan du dobbeltklikke på perspektiv. Og nu har du det. Nu er den helt stor og fylder det hele. Dobbeltklik igen perspektiv, så går du ud. Prøv lige igen. Dobbeltklik på top view, så går du ind. Så kan du også trykke Ctrl Tab. Se, front, så skifter den imellem viewportsene heroppe. Ctrl Tab, right. Og så kan du sådan, det man kalder cycle, imellem de her forskellige viewports. Det er meget praktisk, når man sidder og arbejder. Ind og ud. Så, yes. Så det er de 4 viewports. Man kan jo godt have 5, fordi man kan reposition de her, eller omarrangere de her vinduer. Man kan have 3,
Men jeg synes, lad være med at pille med det til at starte med. Det kan jeg altid gøre senere hen. Start med at have det her layout, som I ser det. Og så kan man jo gøre sådan her, ikke? Hvis man lige synes, den skal fylde lidt mere og så videre. Det kan man selvfølgelig altid gøre. Yes. Hernede kan man sådan flytte imellem ikke nogen, der er aktiveret, eller hvad man skal sige, men jeg ved ikke lige. Det kan man godt, hvis man har lyst til det. Yes. Så det var det, vi kalder viewports, altså der vi ser det, vi bygger. Så har vi en masse ikoner rundt omkring. Vi har ikoner herude til højre, og vi har ikoner heroppe, og vi har en masse faner. Og vi har det, man kalder drop-down menuer heroppe, som nogle af jer, hvis man har prøvet Photoshop før, så kender man den her måde at gøre det på os. Og så har vi det, der hedder en command bar heroppe, hvor man ligesom kan skrive nogle ting ind, og der også står noget tekst. Og en af grundene til, at der er mange ikoner lige nu, er fordi, at der er faktisk flere måder at gøre det sammen på. Så derfor så er der ligesom, lad os sige, der er 3 måder minimum at komme frem til den samme funktion på. Og det kan man synes, hvorfor er der det? Det kan man sige, når man ved, at der er det, så har man ligesom brugt det, så uanset hvordan man har nemmest ved at finde noget, om man har det ved at finde ikon, det her over det, eller trykke på ikonet, det her over det er sådan, dem, som de har vurderet, man bruger mest. Man kan omarrangere det af alt muligt andet, hvis man holder, jeg tror det er alt nede, så kan man, jeg kan ikke huske hvordan det er, det kan jeg jo prøve at se, det kan man 100% prøve, så kan man sådan flytte rundt på dem. Det tænker jeg ikke, der er nogen grund til. Når der er sådan en lille trekant, så man kan holde den inde, og så kommer der sådan en afretter af den samme, og det gør jo, at der er endnu flere, ikke? Alt muligt andet. Men tænk på det sådan her. Du har en måde visuelt med ikoner. Sådan er der mange, der arbejder godt. Måske hvis man er ordblind, er det meget nemmere at huske de her ikoner. Mange af dem viser, så det kan være lidt svært at se, hvad det er, de gør. Vi har en boks, den laver en boks. Vi har move, der er ligesom en firkant med en pil et sted hen, der bliver sådan flyttet. Og vi har nogle linjer, og vi har en pil, en markør, og vi har forskellige ting. Man kan holde pilen henover, så fortæller den, hvad det er, ikke? Så det er en måde, det er ikoner. Herover er dem, vi bruger mest, og heroppe har vi sådan nogle kategorier, hvor man kan sige, Curve Tools, for eksempel, hvis jeg klikker på den, så er det kun ting, der har med kurver at gøre, ligesom hvis du skulle tegne i Illustrator eller andre programmer. Så hvis jeg kun arbejder i Curve, så gør jeg det. Det svarer til, at du var elektriker, og du skulle bruge skruetrækker, så er der ingen grund til, at du har hammer og sav og alt muligt andet. Så klikker du bare hen på skruetrækker i det her eksempel, og så har du alle de forskellige skruetrækker til. Det er en god måde. Det er en god måde at arbejde på, og det samme har du med tools, det der hedder Surface, og det der hedder Solids. Det ved jeg ikke, hvad er endnu, men de her 3 er sådan de 3 grundelementer i det jeg arbejder i Rhino. Curve, Surface og Solids, men det kommer vi til. Nu er du kun Solid Tools herinde, ikke? Så kommer man ikke til at bruge forkerte værktøjer i forkerte situationer. Det er jo en måde at arbejde på. Og dem kan man også, og så har vi det, der hedder standard, ikke? Det er dem, der ligger nede her. Det er dem, de ligesom har vurderet, som er, så det er sådan nogle faner, vi kan shuffle imellem. Standard heroppe, det er ting, der man bruger hele tiden, der hvad kan man sige, sådan universelle værktøjer. Så har vi det der drop-down menu. Det er den samme måde, du kan faktisk se nogle af kategorierne. Curve, Surface, okay, Solid, altså hvor man så bare går ind og vælger sådan her. Det er sådan lidt en mere old school måde at gøre det på. Det kender jeg gammel Photoshop, det kan meget rart at have. Jeg bruger det ikke så meget. Jeg bruger mest ikoner. Eller man kan gøre det, man gør her. Skrive i command, hvor man har lyst til at skrive curve. Og så kan du se, så kommer den op med forslag til, hvad mener du? Mener du det her? Ja, jeg mener en curve, så kan jeg vælge den, og nu kan jeg lave en kode. Det kan være ekstremt hurtigt, det der med bare at skrive, man skal bruge det, kræver, man ved, hvad tingene de hedder. Så derfor kan det nogle gange være nemmere at kunne genkende ikoner og så videre inden. Men det er meget almindeligt at bruge forskellige sådan kombinationer af. Nogle gange skriver man noget, som man lige kan huske, hvad det hedder. Andre gange trykker man på ikonen, fordi man ved, hvor det ligger hen. Og så videre. Men ja, herover der har vi det hedder Properties og Layers. Og det med, at der igen har man det Photoshop, hvis nogen der har det. Der er der layer for det, hvor man kan lave forskellige lag, man kan tænde og slukke for. Det kommer vi til på et senere tidspunkt, skal lave en hel opgave med. Og det kan være rigtig smart, når man har mange ting, så kan man sortere i det og gemme de ting væk, som man ikke skal bruge lige nu og her, så de ikke
skaber hvad kan man sige, forvirring og fylder, og det hele kan godt blive meget rodet, hvis man har mange ting. Derfor kan man slukke for dem uden at slette dem, og så gemme dem af vejen, indtil man skal bruge dem, og så kan man tænde for dem igen. Man kan godt låse ting, så man kan komme til at ændre i noget og forskellige ting. Så det er super smart at bruge i forhold til at holde ting organiseret. Lige nu har vi kun én ting, og derfor arbejder vi i det, der hedder default lager, det vil sige, det er det lager, vi bare arbejder i. Så kan vi smide dem over i alle de her lager, den har altid lavet 5 lag på forhånd. Dem kan vi slette. Vi kan give dem nogle andre navne, vi kan lave nye lag osv. Det kommer vi til. Properties. Ja, det er mere sådan informationer, der fortæller om nogle ting. Så hvis vi klikker på den her, så kan vi sige, at det er typen closed extrusion. Jeg kan give den et navn, der hedder 1 og så videre. Der er sådan forskellige ting. Du kan se, hvad lag den ligger i. Og der kan du faktisk også sige, okay, den skal ind i lag 1. Nu er den en del af lag 1. Derfor den er rød, fordi lag 1 er rød. Men ja, det er mere et sted, man sådan kigger. Typisk vil man kigge på det, der hedder type, for at se om noget det er lukket. Og hvorfor? Det kommer vi til at se nu. Det er endnu en af de ting, I ikke skal tænke på lige nu. Men der er ikke den store fidus i det. Men nu prøver vi lige at gå lidt videre. Nede i bunden har vi nogle andre ting, nogle knapper hernede, som I kan se, man kan tænde og slukke for. Og det er nogle redskaber. Den hedder Grid Snap. Det er ligesom en funktion, der gør, at hvis jeg nu vil lade den gå herop, at vi zoomer vi ind, sådan her, at I kan se, at den ligesom snapper til det, der hedder gridet, altså de her linjer, vi har. Forestil jer for eksempel, at I har fået noget ternt papir eller et eller andet, ikke? Og det er super smart, fordi det gør det lidt nemmere at lave noget, der er præcist. Ja. Hvis jeg slår den her fra, Grid Snap, så kan I se, du ved, så er det lidt sværere at lave noget, der er præcist, så kan jeg godt lave noget, jeg tror, der passer og sådan noget, ikke? Det ligner, den er lukket her, men det er den i virkeligheden ikke, og så videre. Det er jo Grid Snap. Det, som udgangspunkt har det slået til. Hvis det viser sig, at jeg ikke skal lave noget, hvor Grid Snappet ligesom ikke er muligt at have på, så slår jeg det bare fra. Det næste, det hedder O-Snap. Der er nogen her, der behøver vi ikke vide, hvad er lige nu. O-Snap, det står for Object Snap. Det behøver man ikke tænke så meget over, men O-Snap, når man trykker på O-Snap, så er det ligesom den her linje, der bliver aktiveret, eller hvad man kalder dem, alle de her små kasser, man kan tjekke af. Prøv lige at vise det her. Boom. O-Snap. Og det betyder, at vi kan slå nogle specifikke snaps til, så nu er det ikke kun gridet noget snapper på, nu kan man få det til at snappe på alt muligt. Og det er virkelig, virkelig, virkelig vigtigt at forstå, fordi jeg kan ikke sige det nok, hvor vigtigt det er at forstå, fordi ofte er det her forskellen på, om man lykkes i det her program eller ikke gør, fordi man ender med, hvis man ikke bruger det her, har lavet nogle ting, der ikke kan hænge sammen, og det ikke lykkes, og det bliver noget juks, og det bliver, man skal sidde og finde fejl, og man skal gøre ting, så man mister modet med det. Lærer man at bruge det her fra starten af, og det er ikke ret kompliceret. Det kan det godt virke til, det er, men det er det ikke, og det kan læres relativt hurtigt. Så har man bare sat sig selv op til at lykkes. Så jeg kan ikke sige nok, hvor vigtigt det er at bruge snaps. Både grid snap selvfølgelig, men også i særdeleshed det, der hedder O-Snap. Hvis jeg kigger på O-Snap, og som sagt menuen kommer frem hernede, så kan jeg klikke på den, der hedder End. Og så kan jeg tage min line. Jeg vil godt lave derfra og dertil, så kan jeg gøre sådan her. Den snapper selv til enden af noget, fordi det er enden, jeg har slået til. Så kan jeg sige End til End, fordi nu har jeg kun slået End til, så den kan kun ligesom finde ender. Og Grid, for den har også lavet slået i Grid, for nu kan den ikke finde Grid mere, nu kan den kun finde ender, ikke? Den har bare ret nem, ikke? Fordi den ligesom er et lige antal, ikke? Den er bygget på et Grid. Men laver jeg nu noget, der er lidt mere. Så prøver at se. Der er vel en funky her, ikke? Og så siger jeg, men jeg vil godt have den der derovre, ikke? Altså, der kan jeg selvfølgelig godt, lad os lige prøve at se. Jeg har ikke noget snap på nu, og jeg siger bare, det er cirka der, og det er cirka der. Og så ligner det. Den ser meget godt ud, indtil jeg bruger musehjulet til at scrolle ind. Så kan jeg se, det passer jo overhovedet ikke. Altså, og det gør, at jeg kan ikke tage de her, den der og lave til en linje nu, for de rører ikke hinanden. Så jeg kan ikke sætte dem sammen, hvis jeg prøver at trykke på puslespilsbrikken her, der hedder Join. Så siger den heroppe i command line, hvor der står, hvad der sker. Joining curves, unable to join curves. Den kan ikke join dem, fordi de rører jo
Tingene set ikke hinanden. Det gør de rører hinanden, men enderne går ud over. Så det jeg vil gøre, hvis jeg vil lave noget her, det vil sige, at jeg tager min O-snap på, og så tager jeg mit N-snap på, så tager jeg min line, og så gør jeg sådan her. Derfra, og så finder jeg den. Jeg prøver igen. Og dertil. Okay? Nu kan jeg tage den der, så kan jeg shift ned, jeg kan tage den der, og så kan jeg klikke på den der, og så kan jeg sige 2 curves, join into one closed curve. Nu er det 2 kurve, og de er ladt ind til en lukket kurve. Og så kan jeg kigge herover. Jeg husker det, den her regnbue herover. Type, closed curve. Yes. Og det var jo bare den, der hed end snap. Okay? Jeg kan lave alt muligt. Lad os prøve. Nu laver jeg den her. Og jeg vil godt have noget, der går op herfra på midten. Men det er sgu lidt svært, fordi at den er jo ikke helt de her 7 turns, ikke? Så jeg kan ikke, hvordan finder jeg lige midten på det her? Jamen, det kan jeg kan jo finde etterne, som I kan se. Så kan jeg gå ned, og så kan jeg sige, der er en, der hedder near, lad os prøve den. Near, den snapper bare på det, der er nærmest. Det vil sige, der kan man sætte den på her, så kan man gå hele vejen hen. Det er jo vældig fint. Det hjælper mig bare ikke med at finde midten, men det hjælper mig med at lave noget, der i hvert fald hænger fast på linjen, hvis det var. Det er ikke det, jeg skal bruge nu, men så ved vi det. Men jeg kan gå ned i midt. Det kunne være, det var et udgangspunkt, og så kan jeg sige den der, og så gør den sådan her. Midt. Og nu ved jeg, den her linje står lige præcis for midten af den her. Også selvom den ikke er lige, hvis man kan sige det sådan, ikke? Så brug det. Der er alt muligt hernede. Også ting, der har med cirkler at gøre. Lad os sige, at jeg laver en... Nu prøver jeg lige at tage en cirkel herop. Laver lige en hurtig cirkel. Sletter lige den der. Og så siger jeg, vil godt finde midten af den cirkel, ikke? Hvad skal jeg så bare gætte? Eller, nej, det skal jeg ikke. Så er lige en line. Ja, så er den, der hedder center. Og så peger jeg bare på cirklen, så siger den, der er den midt. Okay, fedt. Jamen, så vil jeg jo gerne tage lige den, der hedder quad på. Quad, den gør sådan her. Den finder en fjerdedel. Dum. Quad. Der. Quad, altså 4, ikke? Fordi der den ligesom deler cirklen ind i 4. Så finder den der, og så kan jeg lave sådan en der. Hvis det er det, jeg kan også gøre så end på, og så har jeg end der, og ud til quad. Det gør bare, at tingene ikke bliver lige, og tingene hænger sammen. Så jeg kan ikke sige det nok. Brug det. Lær at bruge det. Brug tid på at lære at bruge det. Så er det her en gumball. Hvis jeg slår den til, så laver jeg lige en linjeklipper, så får jeg alt det her hul om hej. Og det er egentlig sådan, at jeg kan rykke ting. Jeg kan rotere ting. Hvis jeg holder shift nede, så er der sådan nogle intervaller, man kan rotere på. Jeg kan klikke på den, jeg kan holde alt nede, trække en af dem her, så kopierer jeg ting. Det er bare en lidt hurtig måde at gøre nogle forskellige ting. Jeg kan skalere ting. Jeg kan gøre forskellige ting. Gummålen kan være rigtig fin at bruge, man skal også passe lidt på, fordi det er sådan lidt cirka. Det er ikke sådan eksakte mål nødvendigvis. Man gør det, hvis man bare trækker i noget, så ligner det, men nu hvis den skal være en specifik længde eller rotation, eller et specifikt antal grader, så det kan man nok godt få gummål. Så skal man bare klikke på den, og så kan man skrive 45 grader, så vender den 45 grader. Eller man kan klikke på firkant, og så skrive, at den skal skale med 2, så gør den 2 gange større. Eller på pilen, så flytter den 6 mm i pilens retning. Eller hvis jeg klikker på pilen, og jeg skriver minus 6, så flytter den, som du nok kan gætte, 6 mm mod pilens retning. Ikke? Pilens retning vil opad, og nu flytter den 6 mm den modsatte vej. Bum. Jeg kan også skrive plus 2. Så flytter den 2. Den gør mange ting. Det er ikke så vigtigt. Det er gumballen. Den kan være meget handy at bruge. Men ja, nu har vi kigget lidt på nogle af de ting, der er nede i bunden. Vi har kigget på snaps. Vi har kigget på de forskellige måder at komme frem til funktioner på. Vi har kigget på, hvordan man søger herop, og hvorfor der er så mange knapper. At det er fordi, det er ofte den samme måde at gøre nogle ting på. De samme ting på. Vi har kigget på det, der hedder viewports. Vi har kigget lidt på det herovre, men der er en vigtig ting herovre, som vi ikke har kigget på. Udover layers, udover properties og nogle af de andre, vi ikke skal bruge lige nu,
det er den her med spørgsmålstegn, faktisk en af de aller vigtigste, når man er ny, ligesom du formentlig er. Kigger man på den, så står der velkommen til Rhino, og den hedder help, som du kan se, hvis man holder musen op over. Og det vil sige, hver gang jeg klikker på noget herovre, lad os sige, at jeg kigger på polyline, så opdaterer den herover, og så står der noget om polyline. Hvad er det for et værktøj? Der er en lille video, der viser, hvordan man kan bruge dem. Det kan jo være, at jeg kigger på den, der hedder curve. Så viser den her, hvordan bruger man curve. Så der er sådan en lille stykke med information og nogle små videoer nogle gange, om hvordan man bruger de forskellige værktøjer. Jeg kigger på box. Så kommer der nogle box heroppe. Ja. Så det er vigtigt, at du bruger den. Det er super smart, og kan give en vejledning i, sådan meget specifikt, hvordan man bruger de enkelte funktioner. Yes. Jeg tror, det var det til at starte med. Udover, jeg kan jo lige starte med at fortælle, hvordan man gemmer. Det gør man ligesom mange andre rummer op i file, og så kan man trykke save. Og så kalder vi den intro 1. Hvad vi nu vil kalde den, og gemmer den som en Rhino 7 model. Det er helt fint. Gem. Yes. Vil jeg gerne lave, har jeg lavet en minimal ændring på den her, og så siger jeg, nu har jeg lige lavet en streg ekstra, og det er meget vigtigt. Jeg vil gerne gemme begge dele. Lave sådan en ekstra save, så kan jeg gå ind og jeg kan gemme den på samme måde igen. Men det er lidt nemmere bare at klikke på den, der hedder incremental save. Så vil I se, at den kommer herop, at den bliver gemt samme sted. Den kommer til at hedde det samme, men nu hedder den 002 i stedet for. Nu går jeg ind og klikker incremental save, så hedder den 003. Okay. Så kan man hele tiden bare lave sådan nogle små, hvad kan man sige, in-between saves, hvor man har nogle små versioner, hvis man laver små ændringer, ikke? Ja, jeg tror det var det for første video, men prøv at kig på de her ting, vi har snakket om. Prøv at bruge de her snaps. Prøv at bruge grid snap. Prøv at se, hvordan er det at finde forskellige ting. Bare vælge nogle specifikke funktioner. Du kan vælge de her lines og sådan noget og tegne med i starten. Det er sådan lidt simpelt. Og hvordan kan jeg finde, hvordan fungerer det der med at skrive ting og sådan noget, og hvordan fungerer den her help derovre. Og ja, hvordan med vinduerne, man går ind og ud. Ctrl-tab. Og skifte mellem ting. Prøv lige at sidde og lege med det et stykke tid, og lave lidt tilfældige kruseduller ude på i vinduerne, inden vi går videre. Men god fornøjelse.